Ja, goddag. Ja, det var dig med Ole og Lone. Nu skal jeg se, de bor her på naboejendommen. Du skal lige komme med her, du. Du skal lige gå udenom der, hvor jeg har gravet ud til fuglebad, og du må ikke træde op på branddækslet. Det er rådent. Er du blevet færdig med at køre møg ud? Nej, jeg er revisor. Ja, jeg er lige blevet færdig her til formiddag. Det er derfor luften er så dejligt karsk og frisk. Du kan se, det er det hus derovre, de bor i, Ole og Lone. De bor dejligt. Har de... Du skal lige gå lidt til side, du. Ja, man skal passe på, at der bliver kørt frisk igennem her, selvom der kun er markvej. Det er jo fedt, Paul. Han kører med smør og margarine og ost og mælk og brød og fisk og mælk og brød og fisk. Og når torsdagen efter nymåren, den falder i en ulige uge, så har han også strikket sokker med. Der er ikke noget at sige til, han er travlt. Det er en lige uge. Allerede af den grund, så håber jeg, at du har, hvad du skal bruge af sokker, for så har han ikke nogen med. Ved du hvad? Vi kunne også have gået bag om den gamle ensilagebeholder, men der er så meget løs plader, at du ville have fået dine sko ødelagt. Og han har kun sko med, når det er fuldmånen den 3. søndag i Trinitatis, så der ikke har været frostvejr i mindst 4 dage. Så du kan nok forstå, vi er nødt til at passe på vores fodtøj herude. Så. Det var da mærkeligt. Jeg har da ellers set dem herovre her til formiddag. Ola! Lona! Ola! Det var da sært. Lad os prøve at gå bagom. Ola! Lona! Jamen, vi kan da vente. Ola! Lona! Det var da sært. Døren er åben. Jamen, Ola. Lona. Ola. Lona. Lona. Ola. Ola. skulle vi ikke. Ola. Lona. Ola. Ola, Lona. Hey, her. Kom her, se. Her. Kan se. De sidder derinde under sofaen. Se. Ola. Lona. Lona. Så, det bliver lige 25 kroner, hvis du selv kan gøre dem i stand.